Mine venner og familie bor rundt om i Europa, men det forhindrer mig ikke i at se dem hver dag. Jeg har en fantastisk måde til at holde kontakt på. ACN Videotelefonen har ændret alt. Min ven Nicole flyttede til et andet land, men nu snakker vi ansigt til ansigt, når vi vil. Vi har begge en videotelefon, så vi kan stadig grine sammen, tale om godt og skidt og bare være sammen. Det er som om hun er her i samme rum og ikke tusindvis af kilometer væk. Det er utroligt. Med ACN nyder flere og flere nye kunder hver måned godt af fordelene ved videotelefonen og ACN's digitale telefonservice. Fordele som anselige besparelser på fastnetsamtaler i hele landet og adskillige supplerende funktioner som banke på, viderestilling og vis nummer. ACN's videotelefon giver dig mulighed for at efterlade en videobesked og optage videohilsener. Og bare fordi min søster Karoline nu bor i den anden ende af landet, betyder det ikke, at vores børn ikke kan prale af deres sidste fodboldkamp. Faktisk kan de med ACN Videotelefonen skændes om, hvilket hold der er det bedste. Karoline ringede i går aftes, og børnene var klar til at spille en kamp lige der over telefonen. De var virkelig begejstrede. Karoline og jeg sætter stor pris på sådanne særlige øjeblikke, og med den nye ACN Videotelefon får vi en masse af dem. Uanset om du taler med venner, der bor i byen eller på landet, med videotelefonen er du altid med. Videotelefonen er en del af ACN's digitale telefonservice, som fungerer på en hvilken som helst højhastigheds internetforbindelse og er nem at installere. Telefonen har et indbygget kamera og en videotelefonskærm af bedste kvalitet på markedet. Du kan forbinde den til eksterne højttalere eller til din tv-skærm og bruge den som digital fotoramme. Og med vores kvalitetstelefonordninger kan venner og familie bruge videotelefonen til at holde kontakten til alle andre på ACN's verdensomspændende netværk og samtidig opnå utrolige besparelser. Ude af øje, ude af sind passer ikke længere på mig. Jeg kan altid holde kontakt med mine venner, uanset hvor de er. Du må have en ACN Videotelefon. At se er virkelig at tro. Alle, der kommer forbi og ser min videotelefon, elsker den. En dag vil alle have en videotelefon, men jeg har allerede min, og det er utroligt.